Måden man laver raku på, det er, at du former det, så glaserer du det, og så varmer du det op til 925 grader, tager det direkte ud af ovnen og smider ned i en spand fyldt med savsmuld og tørre blade, og så skal det bare ligge der og brænde i, ja, indtil det er færdigt med at brænde. Og det, altså, det var sindssygt spændende, synes jeg. Ja. Det var vildt spændende, fordi det var en meget fysisk tilgang til kunsten, på en måde, hvor det nogle gange godt kan blive lidt statisk, det med at sidde ned og bare male eller gravere i en plade. Ja. Så det der med, at du er ude og forme noget med dine hænder, og bagefter skal igennem hele processen med at brænde det, og så have en tang og hive det op, og proppe det ned i en balje med vand, og derefter skal hive det op og sidde og rense al asken og al soden af, fordi det er fuldstændig brændt til. Ja, det er fedt. Altså, så det er det der med, at den der uforudsigelighed, der også er i mediet af og til, det synes jeg, det er processerne, der rent faktisk er mest interessante for, ja, altså fra mit perspektiv, ja, af, i hvert fald. Jamen, jeg synes også, at det var vildt fedt. Altså, jeg lavede jo sådan en lille skulptur, brugte samme farve som dig, det blev bronze. Ja. Altså helt skinnende, og så fint, jeg har den stående op på mit værelse lige nu. Jeg synes, altså virkelig glad for den. Jeg tror, at min yndlingsdel af processen, det er den der ligesom, at man presser sig selv til at opdage noget nyt. Altså, jeg kan godt nogle gange have den der meget sådan, du ved, jeg ved, at jeg er god til det her, så jeg holder mig bare til det her. Men så bliver man sådan, så ser man, hvad alle andre laver, og altså, og Morten, vores kunstlærer, er også bare altså super god til lige at sådan at stille de rigtige spørgsmål og lige sådan få en til at tænke ud af boksen. Ja. Og så når man rent faktisk kommer et sted derhen, hvor man er sådan, okay, hvad fanden har jeg gang i lige nu? Og der er et eller andet, der lykkes der, det synes jeg er altså så fedt. Det er virkelig fedt. Fuldstændig enig. Jeg har malet selv rigtig meget, siden jeg var 12 år gammel. Så kunst for, altså, maleridelen af kunst for mig er noget, der ligger mig meget nær, og det er noget, jeg er ret god til. Ja. Men noget, jeg virkelig har oplevet her på højskolen, specielt med vores kunstlærer Morten, det er, at han virkelig bare har formået at prikke til mig. Men gør lige det her i stedet for. Ja. Eller overvej lige det her. Eller lav om på farverne. Ja. Sådan, prøv at skabe noget nyt ud fra det, jeg allerede kan, for at skabe en læringskurve, hvor jeg også får noget ud af det, selvom, altså, det er jo det, der er så fedt ved at gå her. Om du er god til det eller ej, så er der bare nogle undervisere, der sådan kommer hen og prikker dig på den rigtige måde og siger, overvej det her, gør det her. Måske skulle du ikke gøre det der. Ja. Altså, så sent som i dag, altså, der havde jeg en idé, jeg troede, at, sådan, at det var fedt, og jeg havde tænkt mig at male, som jeg altid gør, og så igen så prikkede han lige lidt. Og sådan, er det faktisk det? Er det det, du synes er den fedeste idé, at du gerne vil? Og så kom jeg ud altså, i noget helt andet, som jeg er meget gladere for. Men det var sådan, der lige skulle, ligesom, skulle lige lidt prikken til. Her er første gang, jeg trådte ind i kunstlokalet, var jeg så bange. Altså, fordi det ligner jo det er jo et rigtigt atelier. Mm. Og der står bare, altså alt udstyret står der, og der står stafeli over det hele, og der er malerpletter over det hele. Man kan virkelig se, at det er blevet brugt, og det er blevet brugt godt. Mm. Og der ligger også kunst derinde allerede, og sådan nogle gamle malerier. Ja. Og sådan. Så jeg var virkelig intimideret, for jeg var sådan, okay, herinde der bliver der arbejdet, og der bliver der altså arbejdet godt og arbejdet hårdt. Ja. Og det var jeg virkelig bange for, sådan, om jeg kunne befinde mig i. Jeg havde egentlig besluttet mig på daværende tidspunkt, at jeg skulle have sådan sangskriver eller elektronisk sangskriver. Jeg skulle have musik, mens jeg gik her. Og så viste han mig ind i atelieret, og som min mor forklarede, for hun var her med mig, så fik jeg bare julelys i øjnene. Det var simpelthen som om jeg ikke havde set noget bedre i hele mit liv end det atelier. Ja. Der var altså præcis alt, hvad du beskrev, stafelier, udstyr, malerpletterne, det hele, det spillede bare ind i den her sådan kunstneriske ekstase, jeg mærkede, da jeg trådte ind i lokalet for første gang. Altså, jeg har selv en milliard stafelier derhjemme, og jeg ved ikke, hvor mange brugte lærred og malinger over det hele. Og det er jo bare mit værelse derhjemme, og så når jeg træder ind i et professionelt sådan space, dedikeret til det, jeg elsker at lave, det var simpelthen som om, at jeg bare sådan, det var virkelig en drøm, der gik i opfyldelse, da jeg trådte ind i det atelier for første gang. Altså, jeg tog virkelig en chance, sådan, er det for mig, og jeg ville ikke have valgt anderledes på nogen som helst måde. Nej, vel. Jeg er så glad for at være der, hver gang man træder i det der lokale. Men vi havde en gæstelærer ude, som er uddannet fra Kunstakademiet, ligesom vores lærer. Ja. Og hun introducerede os meget til sådan
sådan laver man gipsskulpturer, mm. sådan bruger man lær, og prøver at lade være med at bruge for meget tid på det her, det her, det her, og prøver at tænke lidt mere på det her, det her, og bare gå amok, bare gør præcis, hvad det er, I føler for. Og så viste hun også rigtig mange eksempler på forskellige gipsskulpturer, og på og generelt på sådan betonskulpturer for den sags skyld. Og ligesom viste os, hvor brede rammerne rent faktisk er for noget, man meget hurtigt kan limitere sig selv til, sådan, okay, en gipskultur er det her. Ja. Og så var det ligesom, om hun lige tog fat i den der ene grænse og bare sådan, way, væk med den. Det var fedt. Og det var du også meget hurtigt hands-on. Virkelig. Meget hurtigt sådan, nå, nok om det. Nu skal I have fingrene ned i gipsen. Ja. Nu skal I gå i gang. I lærer, mens I gør det. Vi lavede lysinstallationer til vores egen lille viden, diversitet og musikfestival her på Rof, der hedder Sound, som afholdes hvert efterår i november, er jeg ret sikker på. Og der havde vi så lyskunstneren Jakob Kvist ude for at introducere os til, hvordan at man sætter lysstofsrør op og armaturerne og alle det der elektriske og ledningerne. Og det var faktisk også virkelig fedt. Mm, og det med, at man fik sådan en lille, et lille hæfte med alle de forskellige farvefiltre i, og man skulle sidde og sådan, at ej, men den her farve er også god. Prøv at se den her farve. Ej, du var virkelig hooked på det. Jeg var meget hooked på det. Så mig og en af de andre kunstelever, der hedder Maria, vi havde brugt et par dage på ligesom at sætte de her lamper klar, og så fik vi hængt dem alle sammen op på nogle søjler, vi har ude i bagområdet. Og da det var, vi satte lys til dem for første gang, jeg var lige ved at græde af glæde. Det var så fedt at få det afviklet, og det var så godt, at det havde lige præcis den visuelle identitet, som jeg havde håbet på, det ville have, og det var bare vidunderligt af sådan ens hårde arbejde og ens slid og ens blod, sved og tårer bare skabte noget, der var lige præcis så smukt, som du havde regnet med, det skulle, det skulle blive. Jeg var bare, det var en kæmpe succesoplevelse. Personligt synes jeg jo, at det bedste hovedfag at have på Rof er kunst. Ja. Ja. Det synes jeg. Jeg synes, at vi er, jamen, altså, vi starter ud hver dag med hver undervisning gang med noget morgeninspiration. Mm-hmm. Så sidder vi rent faktisk bare og hører, hvad hinanden altså har opdaget af ting, der inspirerer dem, og så sidder vi bare og lader dem tale lidt, og så går vi alle sammen ud hver for sig. Ligesom, jeg synes, det er meget fedt, at vi samles, vi kender hinanden, mm-hmm. vi går rundt og bliver inspireret af hinanden. Ja. Altså, jeg går tit over, at du ved, lige holder øje med, hvad de andre laver, og, og man giver kritik til hinanden. Ja. Hvilket jeg synes er mega fedt. Så det ikke bare er en kunstlærer, men det er rent faktisk også alle dine medkursister, der har noget at sige til din kunst. Mm. Og det er så fedt det der med, at man kan få noget konstruktivt ud af hinanden på den måde. Ja. Fordi jeg synes bare, det er så fedt at have kunst. På alle mulige videre veje, fordi det er noget, samtidig med, at det er en meget individuel proces, den kunstneriske, hvor det er, at du skal befinde dig ind i dit eget hoved og ligesom vide, altså prøve at skabe dig en idé om, hvor vil jeg hen med det her værk, jeg skal til at skabe nu. Og så er det, der nogen, der kommer hen og kigger på det og siger, ej, jeg kan rigtig godt lide det her. Mm. Sådan, og så er det måske noget, du ikke rigtig selv havde tænkt over, var godt. Det er faktisk sådan, okay, rigtig. Måske skulle jeg så prøve at udvide på det og måske arbejde mere. Mm. Det er meget sådan, der er ikke rigtig nogen stress på. Altså måske er der tidspres en gang imellem, når det er, at vi skal nå at gøre ting færdige til en fanisering. Men derudover, så er det også bare et fantastisk lokale, hvor du kan sådan... For eksempel vil jeg jo også bare kunne sige til dig, hey, jeg går op og maler senere, vil du ikke lige med? Ja. Og så kan vi stå og hygge os og høre musik. Det har vi gjort et par gange før. Og det er sygt rart, fordi man skaber også bare det her sådan kreative bånd med de andre kunstelever, hvor det er, man ligesom... Man finder meget hurtigt ud af, okay... Det her er din ting. Mm. Det er det her, du godt kan lide at lave. Her er min ting. Her er, hvad jeg godt kan lide at lave. Ja. Og så lærer man ligesom at genkende hinandens kunst igennem det. Jeg synes, det er tit, at vi befinder os i kunst i løbet af aftenerne. Ja. Sammen med mange elever, der ikke er kunstelever. Ja. Bare sidder og slapper af. Og så er der nogen, der tegner lidt, mens vi andre har kunstopgaver, vi skal løse. Og... Kunstlokalet er også blevet brugt til sådan rigtig mange dejlige arrangementer. Ja. Altså, der blev lavet performancekunst derinde. Det var meget interessant. Mm. Kroki har vi også haft flere gange. Så var der noget vin og mal i en temauge, vi havde. Ja. Hvor det var bare sådan, så fik jeg lidt læret, og så her. Så må I male hvad I vil, og så har jeg også lige et glas vin. Vi har også haft Haunted Horror House. Det har vi. Ja. Altså, der sker
meget ind i det kunstlokale. Der sker virkelig meget. Jeg har en eller anden drøm, eller en eller anden idé om, at, sådan, at når jeg stopper her, så skal jeg bare altså, sidde derhjemme i mit eget atelier og bare sådan pumpe kunst ud. Mm. Og sådan prøve alle de der ting, som vi er blevet introduceret for her. Mm. Fordi det er, altså, ja, altså det er virkelig lang tid siden, jeg har været så glad. Mm. Som når jeg går og altså, bliver stimuleret på den her måde og producerer på den her måde. Mm. Jeg, altså, jeg har virkelig planer om at føre det tilbage til mit liv uden for højskolen. Ja. Jeg har jo produceret ret meget kunst, sådan, inden jeg startede her også. Og jeg regner også med at blive ved med det. Jeg har bare lært nogle teknikker og nogle metoder, som jeg kommer til at tage med mig. Og en arbejdsmoral, som er blevet skidet af vores kunstlærer, som også påvirker rigtig meget, hvordan jeg går til at skabe kunst nu, efter at have gået her. Jeg vil også en dag rigtig gerne have mit eget atelier, og jeg har da også overvejet om, ej, skulle man måske søge ind på Kunstakademiet, men jeg tror ikke lige, det er det, jeg skal med mit liv. Men det føles rigtig rart at have et frirum i kunsten, når det er, det hele bliver en smule travlt og hektisk, og du begynder at blive angst for fremtiden, og hvad skal jeg gøre med mit liv? Så bare lige at kunne forsvinde ind i den der lille zone, som man har, når man skaber et eller andet. Yeah. Hvor der nu handler det ikke om alt muligt andet. Nu handler det om, at jeg er i gang med at kreere noget, som jeg er stolt af. Yeah. Og det synes jeg er en af de mest sådan, opfyldende følelser i hele verden. Og det har jeg virkelig fået lov til at opleve rigtig meget her. Og det kan da godt være, at det er noget, altså der har rykket mig lidt i forhold til, hvilken slags uddannelse jeg har tænkt mig at vælge senere hen. Jeg kan i hvert fald godt mærke på mig selv, at, sådan, at jeg skal i en eller anden retning af noget af det her. Mm. Altså, det gør mig så glad. Det skal man selvfølgelig blive ved med.